komma. Kommaregler let og simpelt. Startkomma skal sættes der, hvor en ledsætning starter. Det er frivilligt at sætte startkomma. Slutkomma. Det skal altid sættes der, hvor en ledsætning slutter, medmindre der står et andet tegn, så det er obligatorisk. Altid komma før men. Eksempel: han er fattig, men rig indeni. Betydningskomma. Ved opremsningskomma sættes der altid et komma. Før men er der altid en pause, hvilket betyder, at der skal sættes et komma. Ved opremsning. Eksempel: der er en kat, hund, mus og kanin. Så er der lidt fakta. Betydningskomma. Opremsningskomma. Før men. Indskud, udråb og spørgende tilføjelser. Udråb, indskud og spørgende tilføjelser. Der sættes overordnet komma omkring efter eller før ord, der ikke rigtig hører til i sætningen, og som derfor godt kan undværes. Der sættes altid komma imellem to helsætninger, hvis der ikke skal sættes et punktum. Komma sættes altid foran men, og, eller, for, så og samt. Lavet af Benedikte, Mathilde og Line.